Der er mange velformede opbevaringssteder i forenden af køretøjet. Især i venstre side af instrumentbrættet. I lommerne i fører- og passagerdøren. I det midterste armlæn. Og på og under midterkonsollen. Opbevaringsskuffen med elektrisk åbningsmekanisme er let tilgængelig for både passageren og føreren. Det har en kapacitet på 12 liter. Der er også opbevaringsplads i dørlommerne i bagenden samt i midterkonsollen.